Vi vil godt spise nogle jelly beans med alle mulige smage. Markus J. han får den første. Tro mig, det bliver et kønssyn. Det er en, der hedder rådne æg, eller Butter parrot popcorn. det er smørret popcorn, ikke? Og Yes. så film på jødet. Og venner, Haller, I skal nok fjerne kameraet lidt, hvis jeg brækker mig. Er I klar? Ja, jeg tager hovedet hernede. Det skal du have. Okay, og nu vil jeg så spise en... Og nu er det Emils tur. Hov, jeg skal ikke have den der kvinde. Brækker han så? Emil, kom så. Og Markus, han er med den. Skal jeg stoppe? Lad være. Nicholas. Film på Emil nu. Så er det Emils tur. Ja, den hedder babyblæ eller kokosnød. Emil, han fik en babyting. Så er det Emil. Så er det mig, mand. Og den første, som der spiser, er en helt fuld. Det vinder et eller andet. Ja. Vi har ikke fundet ud af det. Jeg tror, det var en pose chips. Se, hvor lækker jeg. Nej, nu er det jød. Du har fået. Så er der Oliver. Og jeg vil selv bestemme. Nej, Nej, den har jeg fået. du spiser den ikke. Nej, jeg vil godt have den. Fint. Jeg tager. Nej, og jeg tager. Det er min tur. Okay. Hvad for en smag er det, tror du? Det er bræk eller pære. Nej, eller peach. Ja. Oliver, du skal ikke spytte på din øj. Ramte han dig? Så er det mig. Ja. Lad være. Ad, brækker sig. Op i normal. Jeg har 2. Er det så du er, Oli? Halle, hvor køber man Han er ved at dø, mand. Okay. Han har lige fået en grønne æg eller sådan noget. Ja, den hedder bussemand eller en saftig pære. Er I klar? Og den tager. Det er bussemand eller... Den kommer ned. Det kommer op! Det kom. Jeg sluger ikke tykket på det. Jo, jeg sugede saften ud af den. Så slugte jeg, så kom den op igen. Hvor er du mærkelig, Markus? Okay. Den her, den bliver god.